Velkommen til denne DVD om unicykling. Vi vil her prøve at give et så bredt indblik i sporten som muligt. Målet er at lave en DVD, der giver inspiration til, hvad man kan lave på et hjul, og give dig tips til at lære de trick, der er i skill level. Vi prøver også at komme med nogle af de lette regler for dem, der skal bedømme skill levels. Denne DVD kan bruges som underholdning eller til at kigge på, mens du øver på din cykel, så du kan få tips, mens du øver de forskellige tricks. Unicykling er i dag organiseret under DGI. Det er en stor hjælp ved afholdelse af kurser, mesterskaber og til at vokse som sport. I 1999 var der 4 unicykelklubber i Danmark. Samarbejdet med DGI begyndte i år 2002, og i 2004 var der 12 klubber meldt ind i DGI. Nu i 2007 er der 22 klubber, og det vokser stødt. Fordelen ved at være med i en klub er, at man lærer langt mere ved at køre sammen med andre. Tricks bliver lært hurtigere, og det er sjovere.